Så på mange måder har jeg fået en vigtig reminder de her par dage på, at jeg stadigvæk er nakkeskadet, og det er ikke alt, hvad jeg kan. Det vil sige, at jeg er ikke en supermand med uanede kræfter. Det må jeg simpelthen få lært snart. Ja, livet er jo hele tiden interessant, som vi lærer og lærer. Og jeg har igen fået en læring i mine grænser og om at passe på mig selv og arbejde i et lidt mere stille tempo. Så dagen i dag kommer til at bestå af en tur til Lyngby, hvor jeg har et par klienter, og så har jeg gruppe i aften. Og jeg føler mig heldigvis en del mere frisk i dag, end jeg gjorde i går. Og så i morgen skal jeg noget rigtig spændende, som jeg har glædet mig til. Så er jeg simpelthen kommet til Lyngby igen i dag, og i aften har jeg gruppesession. Og de skønne, dejlige kvinder, de skal i aften lege med symboler. Det bliver spændende. Ja, i min gruppe der har vi en masse temaer igennem de 10-11 måneder, vi er sammen i gruppen. Og et af de helt store temaer, det er at få kontakt til vores indre dialog og vores indre kritikere. Og hvis der er noget, vi kan, så er det at bruge symboler som en genvej til at få fat i nogle af de her følelser og tanker, vi går rundt med, som kan være svære at få fat i. For eksempel det her med at være en indre kritiker. Ja, det blev måske lige lidt tosset, men jeg tror, du kender til det her med at have en stemme, eller en, som om der bor en indre, et indre menneske inde i en, der altid kritiserer en, og det skal vi snakke om i aften. Og noget af det, vi jo selvfølgelig bruger rigtig meget krudt på, det er at finde ud af, hvordan vi kan få et bedre forhold til vores indre dialog, og hvad vi gør, når vi bliver så selvkritiske, og hvordan vi kan håndtere de tanker og følelser, det skaber. Så det bliver en herlig aften. Hold kæft, hvor har det bare været en fed eftermiddag inde hos 2PM. Jeg har været inde og snakke med skønne, dejlige Veneta omkring livet som model. Det kommer der en lille film ud af, som jeg glæder mig til at kunne dele med dig til inspiration og håb. Vi snakker om kropsidealer og sociale medier og you name it. Glæd dig. Hej. Kasse, der snakkede jeg rigtig meget om stjernestunder, og det her med at hjælpe hinanden til at få øje på de små stjernestunder, der er i livet hele tiden. Vi skal bare træne os selv i at få øje på dem. Så kære dig, fra i morgen af 1. juni, der starter jeg runden. Det vil sige, at jeg hver dag i hele juni måned vil uploade en lille video omkring de små stjernestunder, jeg får øje på. Så det er en form for mental træning i at få fokus på det gode i livet og flytte fokus væk fra alt det negative og alt det, der nogle gange kommer til at fylde for meget i vores liv. Så jeg håber, du vil være med mig og vil være med til at dele. Jeg håber, du vil være med til at dele dine stjernestunder og det, du får øje på hver dag. Det kan være lige fra en smuk blomst til noget, du har gjort for nogle andre, til en skøn middag. Det kan være whatever. Det kan være hvad som helst. Kom med! Hej venner, det er i dag, jeg starter for øje på stjernestunderne i dit liv. En måde at træne dit mentale mindset på, en måde at træne og få øje på de små gode ting i livet. I dag er det dag 1, så det der er en stjernestund for mig i dag, det er, at jeg har givet mig selv en pause. Det vil sige, jeg har faktisk givet mig selv fri her midt på dagen, hvor jeg om lidt vil gå til yin-yoga og forkæle min krop og min sjæl med mindfulness og ro i tankerne. Så min stjernestund i dag er en pause. Så hvad er din stjernestund, kære dig? En stjernestund kan jo være noget, hvor du får øje på det gode i livet, en god følelse, en god tilstand, noget du gør for dig selv eller noget du gør for andre. Jeg ønsker dig en rigtig, rigtig, rigtig dejlig dag. Hej! Apropos det der med stjernestunder, så er det her dag 2 på stjernestunder, og prøv lige at se her. Lupina! Og den der...
en stjernestund med min dejligste søsse. Og vi skal plukke lupiner til farmor, fordi vi er på vej op til Gilleleje og skal besøge farmor, inden Sandy skal ud i den store verden igen. Med at finde de der gode små stunder i livet, ikke? Og det her, det er da en stjernestund. Noget, man kan glæde sig over. God weekend! Samle på stjernestunder, en mental øvelse i at få øje på de her små, rigtig gode stunder og lykkebobler, der jo finder sted i hverdagen for os alle sammen. Så det her med at...